grunden til, at du vælger, eller at du er reserve, det er fordi, du har Heroic Leaps. Så hvis der er en, der ikke er der... My orb got soaked last time, so it wasn't mine. But it wasn't me, though. 5, Okay. 4, Det er mig, der var save. Det er bare mig, der kom til at tage den, så... 1. Okay. Stick to the plan. Det blev at vi skal sætte fokus. Spawner lige under et lille tråd. Det er mig. Du er den næste. Ja. Og skift til det blå. Innovator lige sagt. 4, 3, 2, 1. Beware. Gå ud venstre. Ud mod blå. Eller mod nibble. Og slå et lige om lidt. Igen. Blå at. Det spawner mellem rød og lilla. Refresh buff ud med singularity. Fokus. Beware. Der er second pot. Jeg har den der. Nu er det næste. Jamen, jeg tog den. Det var min tur. Okay. Har du den næste? Eller har du ikke? Nej, jeg har ikke. Crazy next. Crazy, you have next intro, okay? 3, 2, 1. Beware. Crazy. Jeg har ikke næste intro, vi skal bruge en reserve på det blå næste gang. Jeg har om 5 sekunder. Jeg ved ikke, om det er hurtigt nok. 4, Det er nu. 3, Det er det ikke. Reserve. 2, Jeg når den ikke. 1. Push Beware. os. Fint. Ud til Marcus. Ja. Spread out. Beware. Jeg har det her. Nu har det her intro på den blå. Tag Jeg har en mølle. Okay, jeg har den ikke. En eller anden, jeg skal så. Jeg har. Det er sgu lige meget. Bare der en, der gør det, dude. Ring om 6. Skift til blå blå. at. Blå at. 4, 3, Blå, skift til blå. 2, 1. Beware. Hold vand i blodet. Hold vand i blodet nu. Ud venstre. Ud venstre. Spawner mellem månen og den røde. Jeg har 5 sekunder. Refresh debuff ud med Jeg singularity. tager den. Jeg har taget den nu. Okay. Debuff ud med singularity. Beware. Så sælg med beams. Den er taget. Næste. Ja, jeg har næste. Fader har næste. Tag blåsen, Svende. Jeg løber. Mig. 4, Gå ind til 3, Jeg har stadig min. Jeg har Ah, 1. Ingenting. Jeg tog den bare for Beware. Jeg har næste. At, gutter. Lysrød at. Den næste det er Crazy. Crazy, can you have the next interrupt, ja? Den. 4, Tauntet. 3, 2, Crazy. 1. Og reservesukkers. Jeg har næste. Klar til suks. Push en masse her. Next. Alle der bliver interrupt, de holder væk. Alle der holder øje nu, fordi vi har dobbelt. Alle skal holde øje med interrupts. Alle. Ud med soak. Og push damage, kom. Push damage. Det er nu. Der face. Godt. Jeg kan sagtens klare det her med 19 mand. Det er nemt. Kom. Vi har fik soak og 55. beam Vi har 55 på loot på res. Udtages Marcus. Svend. Ja. Beware. Klar til at soak. Plus mølle, du har den. Jeg har boss. Jeg døde, så jeg kan tage rød, hvis der er. Back up for mig på intro. Første sæt af sukkers. Jeg kan tage den første interrupt. Never mind. Mig snak. Luk røven. Dem sukker for looter. Hvad mark er det? Jeg tager rød. Grøn. Jeg har grøn. Og ind og stack igen, kom. Husk interrupt. Mere det på blå. Blå at. 2, 1. Beware. 4, Rolig, 3, gutter. 2, Rolig. Løb ud venstre. Ind i ringen igen. Vi har res om 4 sekunder. Jeg starter cyclen. Det er slow. Der er res lige om lidt. Tag den der. Jeg tror ikke, du så lige efter den anden. Der er en, der skal gå langsomt. Det er 2. Nico, langsomt. Jeg Du løber. går langsomt, Nico. Afrika med den, i hvert fald. Fint. Fortsæt, kom.
4, 3, 2, Vi skal over på det One. blå, skal vi ikke det? Fortsæt. Beware. Jeg tog den der. Næste. Ja, den er. 4, Basically, you have next. 3, Vi skal altså nakke det at, der skal vi ikke der? Jo, 1. Og jeg tror, vi skal over på det blå, at Det skal noget DPS. Vi bliver nødt til at adapt, boys. Adapt. skifte blå. Alle Jeg har skifte blå. næste. Jeg har næste. Den vil jeg nu. Stille og roligt. Bare adapt. Stille og roligt adapt. Vi kører bare. Ligesom på at se på nu af. Ops, suks. Folk, Er der det kan første give vores vand? suk. Dimjok skal ikke tage måne. Dimjok skal Jeg tager grøn. Jeg tager måne. Jeg tager måne. Jeg har rød. Innovate lastbil. Lad os prøve innovate. Nakke det at, der. Dræb lysrød, ja. Go. Der kommer snart debuff om 10 sekunder. Ja, Stille og roligt. folk skal bare holde øje med deres shit. Vi er debuff om 10 sekunder. 4, 3, Vi er nødt til nogenlunde flere, som der er. Indtryk. Indtryk. Jeg går hurtigt. Unknown langsom. Stille ro. Jeg går langsom. Lightboy går langsom. Kom. Jeg har næste intro. Jeg vil place bossen, så I kan slå på den også. Altså, vi får et nyt... Jeg tror, vi skal break det der, by the way. Ja, jeg trykker. Det har vi ikke behov for, har vi? Så har vi... Push. Så skal 100. vi I skal ikke bagbe det. I skal bare nu. Alle på boss. Push. Boss. Kan vi ikke rest? Der kommer en burst. Kom nu. Hey. Kom så. Jeg er ude i Afrika. Jeg er i Afrika. Alt hvad I fucking har. Kom nu. Kom så, gutter. Gratis. Ja, gutter. Ja, man. Fuck, det var det. I just realized I was muted this whole